Hej Furkan. Hej. Nu har du haft kæmpet, så vi skal bare lige høre, hvordan synes du, at kampen gik i dag? Jeg fejlede godt, og jeg kæmpede godt i første og anden runde. Og så i sidste... Du er også nødt til at fortælle, hvad den stod der. I første runde var det 1-1, anden runde var det 2-1 til ham. Og tredje runde var 10-1 til ham. Okay. Var han god? Ja, han var okay god. Men jeg kunne godt have vundet over ham. Okay. Hvordan synes du hele det her optakt til EM har været? Den har selvfølgelig været hård, men den har været god. Følte du dig klar, da du gik ind på banen? Ja. Okay. Hvordan har det ellers været at være til VM? Eller til EM her? Det har været sjovt at være sammen med vennerne. De andre har været ude at træne lidt i hallen. Det var lidt stressende at komme til her til Georgien. Uden bagage, ja. Ja. Okay. Godt. Jamen, Furkan, det var sådan set det hele.